Og vi ruller. Velkommen, eller hejsa folkens, som Søren ville have sagt. Ja. Yeah. Dette er en ny survival map. Ej. Det lader sig se godt ud, hvis du har været over. Damn. Nå. Jeps. Der vil ikke andet end at sige, når gå i gang. Okay, let's go. Og der er rimelig høj musik i baggrunden. Men det må vi leve med. Er det alt for højt? Nej, jeg kan ikke sige, det er alt for højt, men det kan høres. Ja. Jeg så håber, det ikke bliver copyrightet. Ej, men så skal vi bare sørge for at snakke, så er det ikke så slemt. Ja. Og så starter vi med det mest kedelige og basic, som det overhovedet kan være. Skræftende træ. Ja. Yeah. Hurra. Træ. Jeg elsker træ. Kan du så forstå det, Marianne? Hold da kæft. Hold da kæft, Rasmus. Hold da kæft, Søren. Hold da kæft, mand. De skide københavner. Hvor mange større træer har du? 17. Hvad for en texture-pack gør du med lige nu? Basic. Okay. Skal vi ikke bare køre med den, eller skal vi køre med noget andet? Jeg kører bare med protocraft, folk gør dig glad. Åh, oh, jeg er så glad. Okay. Nu tager jeg et stykke træ mere, og så er det ret af hjemme der. Okay, jeg samler nok til at kan begynde at bygge huset. Skal jeg begynde at mine, så eller sådan noget? Ja. Kan du også lave en økse? Ja. Eller bare en stenøkse, når du har fået sten. Jeg lige 2000 i items fra. Sådan. Hvad skulle det være? Stenøkse. Stenøkse? Okay, så skal jeg lige finde sted. Kan vi ikke bo ind i væggen her, eller sådan noget? Jeg ved ikke, hvor du bor af. Jeg er lige herovre. Dag. Hvad er bag dig? Ah. Vi bor lige her. Hvad spørger der på pp? Ah, hernede ved vandet også. Nej. Vi graver den alt. Okay, vi gør lige sådan her igen. Det skal ikke se dumt ud. Det kunne da være fint nok at bo herinde under. Kunne det ikke? Vi bor lige her. Der er bare lige sådan ned. Den klassiske måde lynhurtigt at få sten på. Okay. Der er træ helt ned i vandet herovre. Kæft, mand. Hold da kæft, mand. Jeg tror, at titlen den skal være på den her let's play. Hold da kæft, mand. Hvad nu gør, så lad være med at lave en workbench. Det har jeg lavet. Okay. Og jeg lagger helt vildt. Prøv lige se, om jeg har et eller andet åbent, jeg ikke burde have åbent. Det har jeg åben. Det, hvorfor fanden har jeg det åben? Det er sgu da noget pisse at åben. Lag. Ja, jeg står lige stille ind i Minecraft. Med det en frame i skøntet. Ej, en frame, det er da dobbelt så meget som jeg har. Nu har jeg. Åh, du stod. Hvor fanden er det her ved, der er værk? Ja, en task. Det tager mega meget på min CPU. Er der andre ting, der kan lukkes, som tager noget? Coastline, hvorfor fanden er det hele tiden åbent? Det tager næsten 30% af en CPU. Så meget? Ja, det er sindssygt. Det lægger helt vildt meget. Så! Åh, det var meget bedre. Ej, der er for herovre. Lavede du en økse? Nej. Godt. Jeg lå rundt og hænger med stakit. Kaskit? Stakit. Jeg fik lige achievementet, der hedder Time to Mine, og jeg har altså diamanter i min let's play. Jeg laver en økse til dig. Tak. Jeg synes, jeg så sukkerroer et eller andet sted. Åh, nej. Jeg skal lige op på bakken og kigge. Grib. Vi bor hernede. Ja, jeg løber lige hurtigt op og kigger. Jeg graver lige sådan et fint hul. De skal være helt firkantet. Hold da kæft, de plejer at være runde. Ah, ha, ha. Ligesom i går, hva? He, he, he. Ja.
Den var du ikke så længe om, var Bjarne. Nej. Hold kæft, mand. Hold da kæft, mand. Hvad satan da? Er det dig igen? Wow, jeg har lavet plus for at signalere. Det ved jeg ikke. Det skal op i matematik. Ja, det sker nogle gange, at døren til mit værelse bliver åbent, og så kommer der unødvendigt lys ind på mit værelse. Åh ja, den er ikke så god. Det var faktisk ret sjovt, fordi min dør blev også åbent, men jeg har skældt til mute lige med det samme. Hold da kæft, det gjorde jeg da også. Hvorfor miner jeg træ, når det er dig, der putte det? Ja, det forstår jeg heller ikke. Jeg synes, jeg så nogle sukker over, men det gjorde jeg bare da ikke. Til jer, der undrer jer over, hvorfor jeg siger phew, så er det fordi, at Rasmus han er ultimativ sukkerroe-freak. Så hvis man bare finder en, så skal jeg nok regne med, at der kommer til at være en million, og de kommer til at være over det hele, og det slipper ikke frem. Så derfor, ikke sukkerroer. Er du klar, hvor svært det er at lave et bibliotek uden sukkerroer? Det er også fordi, vi har mega meget brug for et bibliotek. Vi har jo ikke engang en tjente. Men det er smart nok at have, til når vi skal en tjente, ikke? Jo, klart. Nå. No. Jeg skal bruge en egen, eller hvad? En hoe. Nu har jeg lavet en furnas. Incredible. Incredible. Jeg laver lige to stykker kul, så jeg kan lave noget lys og noget, for nu bliver det nat. Jeg kan lige nå at lave farm. En farm? Hvad sagde han? 1, 2, 3, 4, 5. Skal vi have værelser, eller skal vi bare bo i et hul? Vi skal have værelser, fordi jeg kan ikke holde ud og sove på værelse med dig så mange natter, som det her det kommer til at være. Det kommer eddermame til at være mega lang let's play. Mm. Og folk må virkelig tænke det nederen, fordi vi sidder bare og snakker med hinanden, og vi er fuldkommen ligeglade med dem. Hold da kæft. Hold da kæft, mand. De tænker da på os. Hold da kæft. Ah, for helvede, mand. Nu gik min hakke i stykker. Jeg kan lige lave noget kul. Nå, det fik du. Tak for det, du. Åh, jeg skal skønne mig, Fakkel ud foran. Okay, kan jeg få en fakkel, eller skal du bruge dem alle sammen? Jeg skal bare bruge en enkelt en, så der kommer lys over ved farmen. Tak. Jeg begynder at flytte workbench og sådan noget ned. Ja. De laver noget hakke først. Hvis der falder en creeper ned ud på mig nu, så går jeg mok. Et æble. En kredt æble. Nej, bare et æble. Okay. Hopper du med ned, så lukker vi af ud en tid. Ja, jeg skal lige være det her der træ færdig. Har du lavet den der? Nej, jeg prøver bare noget dirty. Okay. Sådan. Dirty. Tog du workbench med noget? Ja, jeg har det hele. Jeg har det hele. Og jeg har også mad. Skal vi sætte det her op, så er det mainrummet det her. Pas på, man! Ja, ja. Så står det her, så skal være en kist her, og en kist her. Ja, ja. Det bliver godt, det her. Ja, ja. Ja, ja. Gamle svinger. Kan man bruge Nej. Sticks til at varme op? Ja. Ja, men de brænder kun en halv, så du skal have med. Det står også ude siden på min. Ja, det så jeg lige. Jeg vidste anden dag. Man kan også bruge lidt spand med lava. Derovre, det er mit værelse. Get the fuck out. Okay, jeg begynder at hakke min med en økse. Skal du have noget sten? Ja tak. Tak. Bare sig til, hvis du skal have en fakkel. Jeg laver lige rigtig mange pinde. Jeg laver bare lige sådan en basic værelse. Vi har ikke engang en seng endnu. Det kommer. Yeah. Efter første nat. Det kommer. Ej. Nu er der gælder til at stoppe. For helvede, mand.
For hold da kæft, Søren. Hvad er det der igen? Jeg har ikke sagt til, at jeg ikke skal komme ind på min grøn. Torture. Nej, hvis vi nu laver det tre, så kan der jo være Enderman han. Ja, de kommer jo ikke, hvis jeg sætter en fakkel lige der, vel? Så kan de stå, de kan stå lige her. Så de står her, så dumme. Ja, men de står jo ikke der, hvis der er en fakkel, vel? Det sker. Ja. Og du er ikke ret... Du er ikke så god til at mute sådan hurtigt. Nej, men min mor, hun er ninja til at åbne min dør. Det er min far sgu da også. Jeg muter faktisk bare, jeg tror der er nogen, der åbner min dør. Det er sådan en ren refleks. Nå. Jeg har trænet. Okay. Ja. Fint skal det være. Ja, det skal det sgu. Eller, det skal det. Altså... Åh, jeg fandt kul, mand. Okay. Mit værelse skal altså være større end dit tørn. Altså, jeg udvider. Det gør jeg. Jeg laver et lille indgangsrum. Jeg laver et udgangsrum. What? Mhm. Da fuck? Da fuck? Den klassiske. Åh mand, det bliver vildt, når vi skal til Nedermand. Det går helt bananas. Nedermand. Nedermand. Det er ligesom Endermand. Det er bare Nedermand. Jeg har fundet noget, Søren. Ja, jeg kan ikke lige... Find ud af, hvad det skal forestille på tekstepæring. Jeg kigger lige. Det er kul. Nej, det er jern. Du kan ikke mine det med en stenhakke? Jo. Nå. Fjollerøv. Ah, så er det din kiste, det her? Hvorfor er det fyldt med diamanter? To kister. Hvor meget træ har du lige brugt? Jeg har lavet en fælles kiste, og så en kiste til mig. Mm. Men jeg har ikke brug for min egen kiste, så jeg fælder bare noget i. Ja, jeg varmer selv det der. Sådan her. Sådan. Jeg har en fakkel og en pickaxe i min hånd. Wow, det var ret vildt muting, det der. Nice muting der. Tak. Det var det, jeg helt anstrengt af det. Sidder bare øjnene stigende op på døren. Så var ryggen til. Nej, nej. Du har også set mit værelse. Åh ja. Så sidder ligesom på sådan en kontor med computerskærmen lige foran døren, så tag en plads, min herre. Så kan vi snakke jobansøgning. Hvad var det, jeg ville have? Nej, det vil du. Jeg skal lige teste. Okay, cobblestone, det ser anderledes ud. Eller end bare vi er. Har du sat en random cobblestone blok? Næ. Okay, min hakke satan rest med i stykker, mand. Ej, brug dit navn, nej. Ej, et navn. Der er mærke. Satan søren med i stykker. Okay. Hold da kæft, søren. Hold da kæft. Hold da kæft, mand. Hold da kæft, mand. Her hedder random girls navn. Du. Strange kind of woman. Okay. Mhm. Søren. Det tænker jeg kan lide. Jeg kan godt lide det. Det lyder faktisk ret fedt. Human beatbox. Human beatbox. Det er virkelig godt, der ikke er facecam på lige nu. Mhm. Stop.
en pige, der sad ved siden af mig, ville hun have sagt, keder du dig? Og så hun sendte en sms til dig, mens du sad ved siden af hende. Hvad laver du? For jeg kan fandme ikke se det. Det kan jo ikke være enig, det der. Rasmus, det jeg er fundet kul. Er der ingen, der kan lide kul? Nej, der er ikke nogen, der kan lide kul. Især ikke i julegave. Det er fandme nedre. Nå jo, det var en eller anden mod, var det ikke? Nej, det var hvis man var uartig, så fik man kul i julegave. Ja, men der er vist også, hvad hedder det? Map. Adventure map. Det jeg har fundet spændende. Virkelig meget kul. Hvor meget er virkelig meget kul? Det så ved jeg ikke endnu. Så virkelig meget af det, eller hvad? Jeg skal lige have talt det sammen. Prøv at kigge på det lille nummer, der står. Ja, jamen, jeg har ikke fået det hele op. Ja. Den skal ikke vise. 22. Okay. Godt, jeg lader. Der er inden jeg face, jeg har 23. Nå, altså. Hvad, nummeren? Jeg troede lige. Så bare kigge på den sådan. Åh ja, men der var ikke nogen. Det var bare mig, der var væk. Hvad fanden? Hvad så? Det er jo cobblestone gulv, og der er cobblestone her. Og det er mit. Hej. Så tager jeg dine diamanter. Nå, du har taget dem. Troll face. Problem. Hvad sat? Ja, så skal vi have sådan en piston, så kan min dør åbne sådan, sådan rigtig fancy. Det kan min sgu da lige så godt. Det er bare nede, det ser så meget bedre på ens egen skærm. Du står bare brækker lige nakken. Åh. Hey, vil du have noget stenbræk? Nej, jeg går ikke under. Prøv at se den her. Håbolle! Det ser ud en texture pack. Det ligner faktisk et træ. Jamen uden? Jeg tror det er et A. Jeg kan ikke lide. Det er et A! Goddag, Søren. Goddag, Rasmus. Det er flot vejr i dag. Ja. Nej, det synes jeg, det er. Synes du ikke også det? Jo. Himlen er orange, og solen er blå. Nå, men jeg gætter på, at jeg skal være den, der bringer den dårlige nyhed. At klokken er 9? At denne episode, den har kommet til en ende. Hvor blev du af, Søren? Jeg står oppe på dette træ, og der er kongen af verden, og jeg dør lige om lidt af sult. Hvordan lyder det? Jeg har 3 æbler. Jeg spiser dem alle sammen. Ja, fuck det dig. Nej, jeg kan ikke komme op herfra. Hvor er du blevet af? Eat my ass. Ass, ass, titties, titties, ass and titties. Du giver mig lige et æble nu, eller skal jeg slå dig? For sat! Jeg ved ikke, om jeg lige kan brække sådan op. Vi kan ikke slutte en episode, før du har været ind over der. Det er en start og en slutning på hver episode. At jeg hopper over der? Ja, og det er det ikke, det der. Ja, måske kunne du spise det eller et eller andet. Okay, er du klar? Ja. Prøv lige igen. Jeg tror, jeg skal sætte sådan en trommevirulent lige her. Er du klar? Jeg skal lige have fart på. Skal vi så have en fanfare, hvis du er klar? Ja! Nej! Det var Høj kæft, mand. Jeg kan lige nå at hente noget kylling. Det hedder med mig dårligt, det der. Er du klar, hvor langt det er? Det er 3-4 blokke. Man må ikke spise kylling over, vel? Så får man selv monetter. Ja, jeg klarede det! Ej, så du det ikke. Ej, så er det enormt. Så. Okay. Det var fordi, jeg havde min hakke i hånden før, så jeg er meget tungere. Okay, er du klar? Fuck, så er det ikke røv.
Okay. Ja, jeg kan lige over hente kyllingen, nu er det stegt. Hvis jeg klarer den, så bliver jeg sur. Sådan. Vent, jeg kan lige nå at spise jeg den. Jeg klarede den. Så, nu må du kunne klare den. Nu har du klaret det to gange. Imens jeg lige spiser det her kylling, og jeg er ved at dø af sult. Så. Ja, jeg klarede det! Tak fordi I kiggede med.